Hej og velkommen til endnu en afsnit af Nowdive TV. I den lille korte afsnit vil vi gerne snakke lidt med jer om lim og vedligeholdelse på din dragt eller lapning af dragterne. Der findes en masse produkter ude på markedet, og det er ikke altid rigtigt det, de, hvis jeg må sige, det man hører ud i byen, at man skal bruge det til den ene eller det til den anden. Så lad os lige se, om vi hurtigt kan skære igennem, hvad du kan bruge hvor. Lad os starte med noget, vi kalder Black Witch. Black Witch er en neoprenlim, som er lavet til at reparere huller og hvad skal man sige, skader i neoprendragter. Så neopren tørdragter eller neopren våddragter. Der er Black Witch en sort lim, så den er også meget, hvad skal man sige, pænt, når den kommer på en sort dragt. Den måde, man bruger Black Witch på, er, at man tilføjer en lille smule på hver side, hvis det er et stort hul, du skal sætte sammen. Tilføj en lille lag på hver side, lad det tør måske et kvarter, og så pres det sammen. Og på en eller anden måde holde det sammen, mens det hærder. Og det tager cirka 2 timer for at hærde, men vi anbefaler at vente 12 timer, før du bruger det igen. Øjeblik, kommer en flue på den. Sådan der. Så Black Witch er en rigtig, rigtig fin lim til at reparere små huller på våddragter eller tørdragter, når du laver den neopren. Der er rigtig meget løsningsmiddel i, hvad siger man, opløsningsmiddel i den lim der, så du vil lægge mærke til, at når du påfører den, så ligner det, at den fylder hullet ud, men når du kommer tilbage efter en halv time, at den er faldet ned, fordi alle opløsningsmidler er fordampet ud af limen, og dermed har det kreeret mindre volumen. Så for en bedre resultat, og også for din egen helbred, er det en god idé at gøre det udenfor, eller i et velventileret rum, hvor man hurtigt kan de der opløsningsmidler til fordamp, og se resultatet, og eventuelt tilføje en ekstra lag. Så det er så meget for Black Witch. Så har vi det her 2 produkter. Det er AquaSure og Seam Grip. Helt kemisk er det ikke helt det samme, men de er tæt på det samme virkning. AquaSure er meget tyk flydende. Når man tager det ud af typen, så er det næsten ligesom, ja, næsten ligesom tandpasta, som er lidt smule tyndere, men den konsistens. Og Seam Grip er den samme egenskaber, den er bare tyndere fra starten af. Det er fordi Seam Grip i sin tid blev udviklet for at reparere telte, og der skal det nemlig sive lidt mere ned i stoffet. Så når vi får dykkerne ind og anbefaler, hvad de skal have til deres dragt, så spørger vi, hvad de skal lappe, hvis det er et hul direkte på dragten. Et eller andet sted, en lille fling eller whatever, så kan man bruge AquaSure eller en dogkomponent af lime, det kommer vi tilbage til senere, og bruge den i kombination med en lappe. Altid med en lappe, især når det er eksponeret til sollys, fordi over årene vil AquaSure blive påvirket af UV-stråler, tørre ud og dermed krak og blive udtaget igen. Hvis du skal reparere AquaSure på AquaSure, er det super, super vigtigt at fjerne så meget AquaSure som overhovedet er muligt, og i hvert fald rense den rigtig godt med vand, så du får fjernet alt saltet og alt muligt andet skidt, der kommer ind, når vi dykker med vores dragter. Fordi det er nogle gange det, der gør, at det ikke vil binde på hinanden. Så gør det rigtig, rigtig godt rent, og så kan man bruge AquaSure. Hvis du har en lille udtæthed på din tørdragt, det ved en syning for eksempel, eller på noget meget porøs stof, corduroy-dragter for eksempel, der er meget grov i det, så er det med fordel, du kan bruge Seam Grip, fordi det er en lidt tyndere udgave af AquaSure, kan man godt kalde det, selvom det er helt molekylært, ikke helt det samme. Vi snakker egentlig med dem sammen med nørden fra Magnet i Tyskland, som hedder Dieter, og han er en kemist og en rigtig sjov fatter at snakke med, når vi eksperimenterer på vores egen handske, vi bygger her, der eksperimenterer vi jo rigtig meget med limer, latex på PVC og nitril og alle mulige andre ting. Så rigtig sjovt. Kotol er en rensning, en pre-cleaner og en accelerator. Hvis du bruger Kotol i kombination med enten AquaSure eller Seam Grip, der får du en hurtigere reaktionstid. Hvor de siger cirka 12 timer og måske længere for at AquaSure og Seam Grip til hært fuldstændig ud, så kan man bruge Kotol til at gøre det måske på 1,5 eller 2 timer. Så hvis du er ude på en tur, hvad ved jeg, i Norge, og der kommer et hul i dragten, skynd dig, for dragten tør så hurtigt som muligt, så kan du reparere den og stadigvæk dykke næste dag, hvis du bruger de 2 i kombination. Du kan også bruge Kotol til at fortynde AquaSure en lille smule, og dermed få det til at trænge længere ned i stoffet. Hvis der er større reparationer, du vil gøre, så kan man bruge en 2-komponenter lim fra, i denne tilfælde Beaver,
Og det er, er det, vi kalder aquabond. Det er en større bøt, så det kan man bruge til at reparere større, større huller eller lappen, altså sætte en lomme på, eller hvis du selv vil udskifte dine manchetter eller et eller andet, ikke? Så kan man bruge den lim. Selvfølgelig kan vi også gøre arbejdet for jer. Vi gør rigtig meget i dragtreparation og udskiftning af manchetter og lynlås, hvad ved jeg. Så I er mere end velkommen til at aflevere deres dragt, og så gør vi det for jer. Men de her produkter er rigtig lækre at have med i din dykkertask for at reparere tingene, når du er ude på tur. Så jeg håber, at den her lille information klæber til hjernen, og så ses vi måske om det.